Til min konfirmation var sådan første gang, jeg drak alkohol, og der var sådan 14 år. Jeg var 13,5 første gang, jeg begyndte at smage alkohol. Jeg var 13 første gang, jeg smagte alkohol. Jeg var 13 år, da jeg smagte alkohol for første gang. Jeg var 13 år første gang, jeg smagte alkohol. De værdsætter ikke lige fra, at jeg drikker mine forældre, men de siger ikke så meget til det med. Mine forældre synes, at det er knap så smart, at de drikker. Mine forældre de er ikke så vilde med, at de drikker alkohol, men de kan stoppe. Ja, mine forældre de synes, at det er okay at drikke, fordi jeg er jo 15 år gammel. Men jeg skal stadig gøre det i et moderat omfang, så jeg kan styre mig. Jeg kender lidt af skaden af alkohol, det der med udpumpning ellers ikke. Altså mine forældre har selvfølgelig fortalt mig, at det ikke er særlig sundt at drikke, og jeg ved det også godt selv. Og det er ikke særlig sundt for leveren og hjernen. Jeg kender ikke rigtig skaderne af alkohol. Ja, jeg kender godt skaderne af alkohol. Det kunne være for eksempel, jeg har en veninde, der har råd til udpumpning, og så har jeg nogle familiemedlemmer, der er kommet galt i byen. Ja, jeg synes selv, at jeg begyndte at drikke tidligt. Jeg synes ikke selv, at jeg begyndte for tidligt. Ja, jeg synes, jeg begyndte at drikke for tidligt, fordi jeg synes 14 år, det er ikke særlig gammelt at begynde at drikke alkohol. Det synes jeg er meget tidligt. Jeg synes først, man skulle begynde, når man måske var 17, men ja, jeg er 16 nu, og jeg drikker allerede godt og grundigt, så... Ja, jeg begyndte nok at drikke lidt for tidligt i forhold til min alder. Nej, jeg synes ikke, jeg begyndte at drikke tidligt. Mine forældre gav mig lov, og så begyndte jeg at drikke. Altså jeg kan godt lide smagen af alkohol, men nogle gange synes jeg også, det er lidt sådan svært at styre sig, fordi noget af det smager jo ret godt, og noget af det selvfølgelig ikke det bedste, men alligevel så drikker man det, fordi man bare har fået så meget, at man bare hælder det ned i sig, og det er lidt skræmmende nogle gange faktisk. Jeg kan godt lide smagen af alkohol, og jeg kan også godt lide følelsen, fordi at det føler, at jeg svæver. Jeg kan godt lide alkohol, og jeg synes også, det smager godt, noget af det. Men der er for eksempel sådan noget som shots, det drikker man ikke for smagen, eller det gør jeg ikke. Det drikker man for virkningen, fordi så er det pludselig sjovt at blive fuld og sådan noget, eller beruset. Ja, jeg kan godt lide smagen af de milde alkoholtyper som cider og noget rødvin. Men for eksempel vodka kan jeg ikke lide smagen af. Altså jeg vidste ikke, at danskerne havde verdensrekord i at drikke, men det chokerer mig faktisk ret meget. At unge har verdensrekorden i druk, synes jeg er skræmmende. Jeg synes, det er uhyggeligt og forfærdeligt, at vi har verdensrekorden i det, som der er 13-årige, der allerede drikker nu her i Danmark, og det synes jeg er altid tidligt. Jeg synes, det er nice nok, at danske unge har verdensrekorden. Jeg synes, det er lidt rystende, at danske unge har verdensrekorden i at drikke. Jeg synes, det er sejt og dumt, at danske unge har rekord i druk.